Immikkoortup siuliani imatut pisoqarpoq. Mittarfiup mittarfittaa sulisunit ullut tamarluinnaasa misissorneqartarpoq. Isinninnarmi taarnimut attaleqassaagut. Fuel maannimik mittarfeqarfinni taasagaat tassani akisussaasup ullut tamarluinnaasa orsussaq misissortarpaa aammalu timmisartut orsertussat tamaasa orsertarlugi. Alarmip siggartaataa ааллартоортиллугу тиммисартоқарфимми қатсерисартут сукканерпаамик аниллапалланниартуссааппут ааммами маанинуумми тиммисартоқарфик аллилерпоқ писсанганассаар пиффиссами қанеқ иккумаарнерсо тиммисартоқарфимми сулисуссану массаккут такутилерпарпут титартакканик ааласулианик титартаасартуп уллуа. Der er konstateret radioaktiv forurening omkring det svenske atomkraftværk i Forsmark i Uppland, 100 km nord for Stockholm. Der er radioaktivt jod og kobolt i luften, og der er indført et vist beredskab, men værkets 3 reaktorer har man ladet køre videre på fuld styrke. Ajuna Kristiat, 44-årig ukiudik, animator, tässä titartakkanik aadasulianik titartaasartoq. Ullaakkut arfinernut itertarpoq, iteraangamilu uffariarluni suliartunginnermani ullaakkorsiusiortarpoq. Soorlumi ullaakkorsiutai peqqinnarpasittoriussuit. Kisiannik Kristiat paasitippaatigut ullaakkorsiutai allanguarsinnaasartut. Soorlu ilaatingut poolu immussualerlugu maqalunniit sinnikut ullup siuliani unnukkorsiutigissimasani ullaakkorsiutigisinnaasarpai. Ullaakkorsiorernerup kingorna kingutigissariarluni atisat kiagussutit piarersartarpai. Tassami ullup ingerlanerani timigissarluni sungiusariartarami. Kristiat ullaat tamangajaasa suliffiminut sukkilerluni suliartortarpoq. Kisimi silarluissoraangat taqsartarpoq. Sukkilerluni malunniutit арлақарсинаасарпут уллааккут итерлуарниккут тимерпут эқерлуарнерусарпоқ аамматтаа налусатсинник тимигиссарсинаасарлута. Kristiat, qanorsivisutigisumik sinippit? Jeg har sovet i 6-7 timer. Qassinut suliartortarpit? Jeg tager normalt på arbejde, sådan så jeg er på kontoret omkring kl. 8. Ullumikkut sulerissamarpit? I dag skal jeg rette en animation til. Der er lige nogle rettelser fra kunden, som jeg skal have gjort noget ved. Ullormut qanorsivisutigisumik sulisarpit? Eller, hvor lang tid jeg arbejder på en dag, det kan variere ret meget, men en normal dag kan være fra 8, og så arbejder jeg til klokken 12, hvor jeg så træner et par timer.
Og så er jeg tilbage klokken 2 og arbejder videre til klokken 6 eller 7. Og hvis jeg har travlt, så kan klokken sagtens blive 9 eller 10 om aftenen. Qanoq suderiasaqarnerlutit nassuialaarsinnaavio. Min tilgang til projekter eller arbejdsopgaver er ret ofte den samme. Jeg har en opgave, kan måske virke lidt uoverskuelig, hvis man tænker den sådan, har et overblik og siger, okay, en animationsfilm på 5 minutter, det kan virke lidt overskueligt. Men hvis jeg bryder den opgave op i flere små bidder, så bliver det meget mere nemt at overskue. For eksempel så er en animationsfilm jo ikke bare en animationsfilm, der går mange ting forud for at lave den færdig. Så man starter med at lave et manus. Når det er færdigt, så laver man et storyboard og designs til nogle af figurerne. Og når de ting så er på plads, så begynder jeg at animere. Og i løbet af animationsprocessen også, eller lige før, så bliver der indspillet noget lyd og noget dialog. Sådan så hele projektet bliver delt op i små bidder. Og det gør det mere overskueligt. Og det er ligesom også sådan, jeg tænker i mange andre sammenhænge. Det er en god måde at tage nogle lidt større projekter eller problemer eller udfordringer, hvis bare man bryder dem op i flere små bidder. Udapitsillutit qanoq suderiusaqartarpit. Hvis det er, jeg har travlt, hvis jeg har rigtig travlt og har brug for at koncentrere mig om et projekt, så venter jeg med at tjekke mails til klokken 12 ved middagstid i stedet for. Fordi hvis det er, der kommer mails ind, som tvinger mig til at tænke over nogle andre ting, så kan det gå ud over min arbejdsproces. Sådan så jeg ikke rigtig koncentrerer mig 100% om det, jeg skal, men mine tanker ligger nogle andre steder. Og det vil jeg selvfølgelig helst undgå, når jeg er rigtig travlt. Så derfor så flytter jeg min maillæsning og tjekker min mail til senere først. Og jeg er klart mest effektiv om morgenen og formiddagen. Så det er der, hvor jeg helst vil gå all in på opgaven. Christia suderiaatsimini nassuiarpaa animasiuuniliuderaangami arlalinnut suliassaq avittarsimallungu. Tassami animasiuunit oqaluttuartaqarlutillu aamma nipinik imaqartarmata. Siullermik oqaluttuartaa suliareqqaartarpaa tulliatullu storyboardtiliortarpo. Tassa oqaluttuartitartangaarangorlugu. Pingajuattut taava inuttassat isikkussai ассигингитсунгорлугит илусилерсортарпай тааккуалу нааммассериараангата аатсаат анимасиуни тилартартарлугу анимасиуниллу сулиаринеқарнерата налаани иммалуунниит сиулиани нипитассаи оқалуннерилу иммиуннеқартарпут тааматунгооқ эқиматтангорлугу сулиаригаанни суна тамарми паасиуминартумик аёрнангиннерулертарпу Christia animasiuuniliortarnermigut suderiaasini oqaatigaa aamma sorpassuarnut unamminartorsiornernut immaqaluunniit ajornartorsiutinik aaqqiinernut atorneqarsinnaaso qanga animaatorinngorsullutit soqutigilerpiu. Som barn så synes jeg jo superhelte og Disney-film og alle de der manga japanske tegneserier og film også var rigtig spændende og interessante. Så det gjorde selvfølgelig, at jeg tegnede en hel del som lille og som barn. Og på et tidspunkt så fandt jeg så animationsskolen i Viborg, hvor jeg søgte ind, og der gik jeg så i 3 år. På animationsskolen der lærte jeg jo så de værktøjer, der skal for at kunne lave animation. Både animere og tegne. Ja. Idinniakkat naammassererlugu qanoq igerlaqqipit. Efter jeg blev færdig på skolen, der kom jeg
Så kom jeg i arbejde i London først et års tid, sammen med nogle af de andre klassekammerater. Og efter det arbejdede jeg så lidt i Danmark i nogle måneder, og så flyttede jeg videre til München i Tyskland og arbejdede der et års tid i første omgang, og senere et halvt års tid. Ja, og efter det, der flyttede jeg så tilbage til Grønland for at starte mit eget. Sudifeqarfiu Diluxusstudio ааллартисарнера эққалаарсиннаавиу. Ja, da vi startede virksomheden, det var min makker og jeg, vi havde arbejdet sammen før og kendte ret godt hinanden og den måde, vi arbejdede på. Så vi havde tænkt på et stykke tid om at lave vores eget sammen. Det er selvfølgelig lidt det er lidt spændende, fordi når man ikke har prøvet noget før, og man tænker jo, hvordan kommer det til at gå, og kan man overhovedet tjene penge? Kan man få økonomien til at hænge sammen? Sådan nogle ting går jo gennem hovedet på en, når man starter noget. For første gang især. Men jeg havde det sådan, altså jeg ville gerne tegne og animere, og det, hvis jeg gerne ville lave det, så blev jeg jo nødt til at lave noget selv, eller oprette eget firma, for det er jo ikke noget, man sådan bare lige får et job her i Nuuk. Så det var egentlig hovedårsagen til, at jeg startede. Vi startede ud med at få et opstartslån fra Grønlandsbanken på 50.000 kroner, og det var det, vi så fik. Så der kunne vi købe en ny computer, og så tog vi den derfra. Så er klokken 12, og jeg skal til træning. Tidaqtakkanik aadasulianik tidaqtaasartut animaatorit ullutsinni nunarsuarmi teknologiikkut siuarsimatigitilluta malunnarpo qanoq atorneqaleriartortigineri tassami filmini TV-mi spillinilu atorneqaleriartuinnarput массаккуллу аннертуумик паассутиссиинерми аторнеқартарлутик анимааторит сиуллиит титартаккат паппилиааннаат аторлугит аалатитсарсимаппут сулиарлу аннертоориуссуусиннааллуни ингаммик куккугаанни ааққериааннаангиммата массаккулли қарасаасиақартиллута сукканеруйуссуармик сулисиннаалерникуппут кисианнили анимасиуунит таамак илумоорсаарнерулериартортиллугит аама сулиақ аннертусиартуиннарпо таамааммат анимааторит сулиарисартагаат пиккунарлуиннартууппут qanga crossfit-tertalerpit. Jeg startede på CrossFit det er nok 6 år siden. Ja, jeg startede til CrossFit for cirka 6 år siden, tror jeg. Det er rigtig godt. Når man sidder, som jeg gør på kontor det meste af dagen, så er det virkelig vigtigt, at man også får rørt sig og får gjort noget ved fysikken. Det frisker også op, fordi jeg er mest effektiv om formiddagen, men hvis jeg så lige kommer op og sveder lidt, så kan jeg også lige få presset det sidste ud eftermiddagen også. Så kommer jeg tilbage efter træning med et nyt syn på tingene og et klart hoved. Ullup sinnerata ingerlanerani sulerisarpit. Noget CrossFit et par timer. Og så er jeg tilbage ved 2-tiden, måske halv 3. Og så arbejder jeg videre der indtil klokken 6-7 stykker. Og så tager jeg hjem, cykler hjem af. Klokken er gerne 7 eller 8. Og så laver jeg noget mad. Stener lidt med måske lidt spil eller lidt Netflix eller læser en bog. Og så før jeg går i seng, så tjekker jeg lige min to-do-liste.
for næste dags opgaver, sådan så jeg har et overblik over, hvad der skal laves. Så behøver jeg ikke at sidde og bruge tid på at finde ud af det, når jeg møder på arbejde i morgen. Animationsprogrammi sorleq atortarpiu. Jeg bruger ret mange forskellige programmer til at lave en animation. Jeg bruger bare Word eller OpenOffice til at skrive manus. Og så bruger jeg et storyboard-program, software, der hedder Storyboard Pro, til at skitsere og storyboarde. Til baggrunde og til designs, der bruger jeg Photoshop. Og animation, der bruger jeg et program, der hedder Moho. Og til redigering, der bruger jeg Premiere Pro. Og så til eventuelt lidt efter effekter og sådan noget, hvis der skal lidt ekstra ting, lidt ekstra effekter på, så bruger jeg After Effects også i sidste ende til det. Når jeg tegner, så bruger jeg mit Wacom-bord. Det er udelukkende digitalt. Det virker lidt som en iPad måske, men i lidt større målestok. Det er meget mere effektivt for mig at bruge en Wacom-bord i forhold til almindelig papir, fordi processen den gør bare tingene meget hurtigere, og alt det software, man kan bruge til det, er også en stor hjælp i arbejdsprocessen. Manuskripti naammassisimangagat sulia qanoq ingerlateqqittarpiu. Når manus er godkendt, så er vi klar til at gå over til næste stadie, hvor det så er storyboards-fasen. Hvor jeg tager dialogen fra manus, og så får jeg det over i storyboard-programmet, sådan så vi kan se, hvad skal de sige. Og så er det så, jeg begynder at tegne de enkelte scener på en meget grov. Tegninger bliver meget grove. De behøver ikke være specielt pæne. De skal bare kunne vise, hvad der sker, og hvordan karaktererne og figurerne de reagerer, og hvilken tilstand de er i. Sådan så det er tydeligt for alle, hvad der kommer til at ske. Også for kunden især, så de kan se, okay, det er sådan, vi gerne vil have det til at se ud. Når storyboardet er på plads, og det er godkendt, så går jeg så videre til at designe figurerne. Det kan også være en proces, som jeg gør samtidig med storyboardet, eller måske lidt før. Men det er nogenlunde samtidig, det sker. Så som I kan se her, der kan figurerne, der vurderer jeg, hvordan figurerne de skal se ud, hvilke farver skal de have, hvad skal deres tøj være, hvordan skal deres udtryk se ud, når de er glade, når de er sure. Når det så er ordnet, så får vi dialogen ind i mit animationsprogram, hvor jeg så kan animere efter det, de siger. Så klipper jeg det hele sammen, redigerer det sammen i et andet program, hvor jeg samler alle scenerne og putter undertekster på. Og når det så er klaret, så sender jeg en grov version af filmen til lydmanden, som så redigerer lyden færdig og putter musik på og hvad der nu skal til af forskellige lydeffekter. Så er jeg fri.
илинниангақарнер qanoq isинgisarpiu уаттуттаақ синнаттуақисарпи сунгорлангато суунукуа нуаннарингикка суумми таавааккуа пиккорфигикка уаннут туллууттумик сулиффеқарпа массаккут меэраанермиит атуарниккут инериартортарпугут инуусуттунгорниссатта тунгаанут таанналу периарфиссар нунатсинни акеқангитсумик киккуннут таманут периарфиссар амматиннеқарпо аама илиниарфиппассуарнут атуарниссатсиннут матут аммаппут тааккуалу нааммассинератигут сулиффеқарфиннут маторпассуит аммақартарпут таанна периарфиссақ нунатсинни пигаарпут илаанниккуллу намминеерлута аама матулиортарпугут иммақа уатсиннут туллуарнерусуми нериуппунга периарфиссақ аторлуарсиннаассагит периарфиссаллу мисилиттаккаллу уярторигит